someday. Kronprins Frederik og kronprinsesse Mary var også på anden dagen af deres officielle besøg i Canada, flittige fra morgen til aften. Det var dagen, hvor erhvervsfremstødet for alvor blev skudt i gang. Kronprinsessen så blandt andet på spændende dansk mode i det berømte Distillery District. Mens kronprinsen kom højt op i luften, da han så på miljørigtig byggeri på 26. etage. Sammen så parret også på dansk design, som Georg Jensen smykker og Wiener møbler. Dagen sluttede med en stor middag på Royal Ontario Museum, hvor de trykkede hånd med 400 gæster. I morgen venter der kronprinsparet endnu en spændende dag i Toronto, som er deres sidste i Canada. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.